I den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du kan lave en nem redigering af sider, og hvordan du laver sådan en lidt større redigering af sider. Når jeg står i backenden i WordPress og er under menuen sider her, så er det her, jeg har mulighed for at tilføje nye sider og rette i allerede eksisterende sider. Jeg kan lave sådan en lynredigering af siden her. Eksempelvis så den demo, jeg hentede ned, den hedder Technology, og den kunne jeg godt tænke mig, at den kommer til at hedde Start med WordPress.dk. Så jeg kan lave en lynredigering, og på den måde så hopper den altså bare lige ud. Jeg har mulighed for at ændre titlen her. Også den korte titel her kan jeg ændre, som nu hedder Home. Men jeg har også mulighed for at klikke på selve sidenavnet her, så får jeg altså hele siden op og får lov til at redigere. Og i mange tilfælde så vil jeg hellere det her, for her får jeg lov til at ændre også URL-adressen. I det her tilfælde så er det her jo forsiden, så der kommer ikke til at stå noget efter selve adressen, så her er der ikke noget at ændre. Men jeg kan godt lide, at de hedder de rigtige ting, og fordi nogle gange så kigger Google med i, hvad vores titler på siderne er, så kalder jeg lige den her Start med WordPress. Og opdater. Sådan der. Så nu er den altså opdateret med det rigtige her, og jeg har endnu ikke fået lavet hele forsiden endnu, men det er altså det, jeg kan lave i den her Fusion Builder. Jeg skal have fyldt noget indhold på en side, den side med videoer, så jeg hopper tilbage til sider. Og så har jeg lavet den underside her, som hedder videoer. Og hvis jeg lige kigger på siden, som den ser ud nu, så vi ser, at her ligger der en YouTube-video, og så er der lige noget tekst her. Så jeg har altså været ved at putte en lille bit smule ind. Jeg har lavet en container her, og jeg har lavet to kolonner. Og måden, jeg egentlig har gjort det på, det er ved at sige, at jeg laver en container, så jeg vælger Insert Container, så har jeg valgt to kolonner. Og der er alle mulige forskellige muligheder at sætte det her op på. Jeg vil gerne have, at der er en video, og jeg kan have noget tekst ved siden af, så når vi skal finde de her videoer i forhold til, hvordan man kommer i gang med WordPress, så er det ret nemt. Så det er det, jeg har gjort. Herover i den højre side, hvor jeg gerne vil have teksten, der har jeg bare indsat et tekstfelt, og herover der har jeg indsat sådan YouTube. Vi kan se her, hvis jeg trykker på elementer, så har jeg hernede mulighed for at indsætte YouTube, og når jeg gør det, så spørger den allerede her, hvad er linket til YouTube-videoen, hvordan skal den centreres på siden, hvor stor skal den være, skal den autospille de her videoer og flere forskellige funktioner. Og over til højre over, der har jeg bare valgt et helt almindeligt tekst, felt, så sådan en tekstblok her. Jeg tænker, at jeg vil godt have en titel på selve teksten herovre. Så her kunne det bare være video nummer 1. Jeg har ikke givet dem navne endnu, hvad de skal hedde. De er nødt til at hedde noget, som selvfølgelig er relevant for den her video, så når I scroller ned gennem siden, så kan I se, hvad det er for nogle videoer, I leder efter. Jeg vælger overskrift type 2. Den laver det, vi fra SEO kender som en H2'er. Det vil sige, at det er ikke hovedoverskriften på siden, men det er en underoverskrift på siden. Så jeg skal have lavet en hovedoverskrift, også den side, som Google ligesom kigger på og siger, at det er det her, siden handler om. Jeg vælger en overskrift 2. Og den skal herop stå. Skal den ikke engang? Det skulle den i gamle dage. Vi sætter den her og siger gem. Jeg vil gerne have, at den her er ovenover teksten. Så jeg trækker simpelthen bare lige video nummer 1 ovenover teksten her. Og så siger jeg opdater. Og så skulle vi gerne se, at der også er kommet en overskrift ind her. Så det her, det er video nummer 1. Og eftersom der kommer mange videoer, så vil jeg gerne lave nogle flere af dem her. Og for ikke, at jeg skal sidde og lave det her arbejde igen og igen og igen og igen, så vælger jeg egentlig bare at duplikere den her container her. Så ved at klikke på den her, så kan I se, at så kopierer den her og sætter den ind igen. Og hvis jeg lige opdaterer og viser, så kan I se, at nu er der altså to videoer nedenunder hinanden her. Så kan jeg jo bare skifte linket ud på hver video, og skifte overskrift og tekst hernede under, alt efter hvad der er i videoen.
Jeg skal have gjort billedet her en lille smule mindre, tænker jeg. Så inden jeg lige begynder at copy-paste for meget, så vil jeg redigere det til. Og når du ser videoen her, så har du højst sandsynligt allerede set den side, jeg har rettet til. God fornøjelse med at redigere sider, oprette nye sider og få lavet super godt content til dine brugere.